Jeg bliver nødt til at finde med det her. Jeg har aldrig set noget lignende. Kom så. Du skal ikke se flere billeder. Hvad sker der, mand? Du skal ikke se flere billeder. Det kan ikke kun være... Du ligner, du er hammerstiv, far. Det er jeg jo ikke for helvede. Det håber jeg ikke. Men så bliver stående her. Jeg kan næsten ikke holde ud. Kom nu. Du bliver stående her. Jeg går ned og henter den. Og så kommer jeg herhen og henter dig. Gider du det? Ja. Tak. Selv tak.